Hallo især alle sammen, YouTube-seere. Har I nogensinde set et tog bare holde stille? Bare sådan et bestemt sted om natten? Fordi så ved jeg præcis, hvor der er et. Det vil jeg vise jer nu. Der holder et direkte derude. Og det sjove ved det er faktisk, at hvis I ikke kan se det så godt, så kan jeg lige så godt fortælle jer, at der er et. Men det gætter jeg på, at I kan se. Det ligner en lidt rød linje af en art. Så. Det er sjovt. Og hvis I vil finde mine videoer, hvis I finder den her video, og vil finde alle mine andre videoer, hvis I synes, den er god, bare fordi jeg har fundet tog, den er ikke noget interessant, men jeg har andre meget interessante videoer i garanteret, vi kunne synes om. Så ja, bare se på YouTube. DSK 57. Ingen mellemrum mellem DSK eller 57. Bare DSK 2750. Det er det eneste, I skal søge. Og så bare klik på den øverste, der kommer. Det er min kanal. Der står Daniel Svanekær, og det er mig. Og jeg vil altid lave videoer, fordi jeg er helt tosset med det, og hvis I kan se den der lille hvide prik deroppe på himlen, det er månen. Som I kan se, er der ingen stjerner og et par stykker, men de er lidt svære at se. Jeg kan se en lidt flere. Nå, det var det eneste. Hej hej.